Jeg kan altså ikke den af. Du skal. Det gør jeg ikke med. Han har det rigtig skidt. Du skal. Jeg gør det ikke. Prøv at se her. Ham det. Ham kan du bede til. Så lad os have nogle af dine problemer. Må jeg se fjernsvig? Ja. Må jeg se fjernsvig? Har du nogensinde prøvet at bede til ham der? Kom. Så gør du sådan her. Kære engel, jeg giver dig til min lillebror. Hør hans bøn. Amen. Sæt det her. Fold du hen. Sig det, du ønsker. Amen til sidst. Okay. Kære engel, hør min bøn. Lad far komme op og sove i nat. Og lad mor ved gå ved far. Og så tag de sved og har kørt min bud i stykket. Amen. Det er...